Godmorgen. Jeg skal som sagt fortælle lidt om mit speciale, der handler om Islamisk Stat og deres propaganda, både indholdsmæssigt, men også ligesom, hvordan det spredes på sociale medier. Og hvorfor har jeg så skrevet det speciale? Det har jeg gjort, fordi først og fremmest så fylder Islamisk Stat propaganda rigtig meget i mediedækningen af dem. I har nok alle sammen hørt om deres halshugningsvideoer. Dem skal vi ikke se nogen af, men det jeg gerne vil snakke lidt om i stedet for, det er de her utrolig sofistikerede propagandavideoer, de har lavet, som er enormt filmiske. Og det er også derfor, jeg kalder det filmiske propagandateknikker. Og lidt bredere, det jeg så håber at bidrage med mit speciale, det er en lidt bedre forståelse af, hvad krig er for en størrelse i dag, hvem der kan deltage i krig, hvor den udkæmpes, og med hvilke midler man kan udkæmpe den. For det, der nemlig er ret specielt ved Islamisk Stats propaganda, det er, at modsat for eksempel Al-Qaida, som er mest kendt for måske de her grynede videoer med Osama bin Laden, som nogle af jer måske har set, så fortæller de her en sammenhængende historie, og de er endda på engelsk. Der er ikke nogen timelange taler. Der er både biljagter, helikopterscener, eksplosioner og en masse special effects. Så det kommer der lige en lille smagsprøve på her, Martin. In the face of the dark wave of the Crusader force, the historical land of two rivers bore life to a mission that would transform the political landscape of the world. A mission that would herald a return to the Khilafah and revive the creed of Tawheed. It was the establishment of the Islamic State, nourished by the blood of the truthful Mujahideen, to unite the Ummah on one call, one banner, one leader. Thus, the war between Iman and Kufr was ignited. Jeg tror godt, man kan fornemme lidt, hvad jeg mener, når jeg ser filmisk propaganda her. FN har for nylig opgjort, at 15.000 mennesker fra op til 80 forskellige lande har valgt at tilslutte sig Islamisk Stat i Irak og Syrien. Det er et langt højere tal, end hvad man har set tidligere. Så det er utrolig vigtigt at forstå deres propaganda, fordi det er nemlig noget, der er med til at adskille dem fra andre lignende organisationer, f.eks. Al-Shabaab eller Al-Qaida, som jeg snakkede om lige før. Fordi det kan være en medvirkende årsag til, at den internationale tilslutning er så skyhøj. Men mest af alt, og det var det, jeg også sagde før, så er det altså fordi, det er med til at ændre måden, vi fører krig på fuldstændig. Og hvad mener jeg så med det? Jo, for at forklare det, så kan jeg lige fortælle en lille historie fra nærmest et år siden. Fordi i sommeren 2014, så måske er der nogen, der kan huske, at Israel og Gaza havde en Gazastriben. Der var krig mellem de israelske styrker og Hamas. Og det, der så skete, det var en sommeraften, der var en gruppe israelske beboere fra en lille by, som ligger tæt på Gazastriben, der gik op på en bakke ude for byen. For den her bakke, der var udsigt ud over ligesom krigen, og luften var tyk af forventning. Folk havde medbragt campingstole, kølebokse, vandpiber, og så ikke mindst et ønske om at se Israel tilintetgøre Hamas. Og det er altså et citat fra en af de tilskuere, der var her. Så hver gang, at der var en eksplosion, som ligesom vidnede om, at nu var der et mål, der var blevet ramt, så brød folk ud i klapsalver. Her vil de fleste nok, og inklusive mig selv i øvrigt, tænke, at det er både forfærdeligt og umoralsk og kvalmende opførsel. Men det vi så skal spørge os selv om, det er, om det virkelig er så anderledes, end da vi alle sammen kiggede på for eksempel USA, der bombede Irak i 2013 på vores tv-skærme, eller der er måske nogen, der kan huske videoerne af amerikanske soldater, der blev slæbt gennem Mogadishus gader, dengang at der var en amerikansk kamphelikopter, der blev skudt ned. Fordi uanset om man jubler eller om man væmmes, når man ser de her videoer, så er det noget, vi kigger på. Krig er noget, vi kigger på. Vi er nærmest et globalt publikum, og dem, der planlægger og udfører krig, de er meget bevidste om det faktum. En forsker har for eksempel sagt, at krige i dag de udkæmpes med henblik på de billeder, de skaber, og en journalist har lidt provokerende kaldt det krig med popcorn. Og det er egentlig ikke noget nyt, at krig og underholdning hænger sammen. Hollywood har for eksempel længe haft stor indflydelse på den offentlige holdning til krig. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske filmen Apocalypse Now, Dommedag Nu, som havde blevet nærmest et ikon for modstandsbevægelsen i USA mod Vietnamkrigen og meningsløsheden med at gå i krig i det hele taget.
Men nu er der rent faktisk sket noget nyt, for det er ikke længere bare statsmagter eller store produktionsselskaber eller andre indflydelsesrige mennesker, som har evnerne og muligheden for ligesom at filmatisere krigen. Fordi med internettet og nye digitale videoteknologier, så for eksempel, at vi har alle sammen en smartphone i lommen, som man kan bruge til det, så har alle enhver pludselig mulighed for ligesom at cinematisere deres virkelighed, filme den, redigere den og lægge den op på internettet. Og det er lige præcis det, Islamisk Stat gør. En kommentator fra et amerikansk nyhedsbureau har sagt, at Islamisk Stat er en lige så stor udfordring for Hollywood som for det amerikanske militær. Og det handler ligesom om, at film ikke bare er det rene fantasi. Man ved fra undersøgelser, at film de påvirker måden, vi tænker på. Fordi det, man gør, og det, som den her film gør, som vi lige har set et klip fra, det er, at den fremlægger ligesom sådan en filmisk vision, som tilskueren så kan handle ud fra. Man kan kalde det en rammefortælling. Og i den her film, der får vi for eksempel både at vide, først får vi selvfølgelig at vide, at både Bush og Obama, de har løjet. Irakkrigen er ikke slut, og den vil i øvrigt først være slut, når Islamisk Stat har vundet over krigen. Så i nogle scener ser vi for eksempel, hvordan at eliteenheder fra Islamisk Stat ligesom tilintetgør en teknisk overlegen fjende, kun ved hjælp af deres heroiske mod, og så selvfølgelig lige deres Kalashnikov-gevær og nogle antitankmissiler. Men pointen er ligesom at vise, at de besejrer den her fjende, de er i fuld gang, og de er ved at vinde krigen. I andre scener så ser man så, hvordan de skaber fred og ro og udvikling, blandt andet byråd. Man ser majetærsker, der høster på marken, og de prøver ligesom at skabe sådan en tobenet fortælling, hvor på den ene side fører de en heroisk krig mod en overlegen magt, og på den anden side så bygger de et samfund, hvor alle er velkomne. Om det så er sandt eller ej, det er så mindre vigtigt, fordi det, der er vigtigt, det er ligesom, at det er det, filmen fortæller os. Så det, man kan sige sådan lidt smart, det er, at de ikke bare filmer deres virkelighed, de filmatiserer den. At de filmatiserer deres virkelighed, det betyder helt konkret, at de ligesom skaber en ramme, som man så kan bruge, og det var også det, der var min pointe før, som man så kan bruge til at ligesom handle ud fra. Og man kan så se, og det er det, jeg har undersøgt via sociale medier, at folk rent faktisk orienterer sig ud fra de her billeder. Fordi på sociale netværk og andre medier, der er nemlig et stort antal sympatisører, som genskaber og videreformidler den her mytologiske virkelighed, som filmen skaber. På den måde, så skaber de en ny historie og en ny sandhed, og det bliver en del af en slags kollektiv bevidsthed, som kan være et alternativ til den, der bliver skabt af vestlige politikere, eller måske, hvis der er nogen, der har set American Sniper for nylig, så er de ligesom et alternativ til de her gængse, dominerende forestillinger om, hvad krig og for eksempel krigen i Irak er for noget. Så på baggrund af den her kollektive hukommelse, så opstår der nye fællesskaber. Og det betyder, at uanset hvad der sker på slagmarken, uanset hvor meget de kurdiske militser kæmper imod Islamisk Stat, eller de amerikanske bombardementer, hvor mange de tilintetgør, så lever de her fantasier videre i den her kollektive bevidsthed. Så summa summarum, billeder og videoer er enormt vigtige i krig, men måden de bliver brugt på er meget anderledes i dag end for blot 5 år siden. At vinde en krig handler ikke kun om kontrol med nyhedsmedierne eller Europa et regeringskontor, fordi at de her virtuelle medier, de betyder nemlig, at vi skal nøje genoverveje, hvad krig er for en størrelse, hvem der kan deltage, og med hvilke midler man kan udkæmpe den. Og det er netop min centrale pointe her, at Islamisk Stat er et rigtig godt eksempel på, hvordan teknologi er med til at ændre måden, vi lever sammen, men i høj grad også, hvordan vi slåsser med hinanden i krig. Og så er der nogen, der måske vil spørge, hvad skal vi så gøre ved Islamisk Stat? Og det har jeg egentlig ikke et super godt svar på. Man kunne for eksempel sige, at vi i Vesten skal blive bedre til at tilbyde en alternativ propaganda. Måske filmatisere vores liv på en lignende måde, så folk ligesom kan tilslutte sig det i stedet for. Det ved jeg ikke, om jeg synes er en god idé. Jeg tror også, det er vigtigt at understrege, at der måske kunne ligge et reelt politisk ønske bagved nogle af de her sympatitilgengivelser, som ikke forsvinder ved, at vi bare tilbyder noget bedre eller viser, hvor grusomme de er. Jeg kender ikke det endelige svar, men det er i hvert fald noget, man kan overveje, og der er masser af spørgsmål at tage fat på endnu. Det var det, jeg havde. Tilbage er der kun at sige mange tak, og nu er der lidt spørgsmål, og hvis der er noget, jeg ikke når, så kom bare og prik mig på skulderen bagefter. Tak. Styrer du det?